Go! Nej, lige meget. Okay, ja. Okay, jeg skal fortælle lidt om Ånden for 48. Det, der startede med at ske, det var, at Slesvigerne er lidt sure hernede i Slesvig, fordi at de vil gerne blive en del af det tyske forbund, og de vil gerne skille sig med Danmark, fordi vi er noget med Nord. Og så synes vi så, vi vil fandme gerne beholde Slesvig. Så vi går ned og for at sørge for det her oprør bliver kvalt. Og så kæmper vi så mod Slesvig. Og det faktisk sker, det er, at vi begynder at tabe, fordi de får hjælp af Holsten. Fordi de er ligesom i en alliance, så de har lovet at hjælpe hinanden, hvis nu de kommer i krig. Og så vi bliver faktisk kæmpet tilbage til Fredericia. Og det der så sker i Fredericia, det er, at mens at slesvigerne de sover uden foran Fredericia for at gøre klar til at angribe. Så mens de sover, så går vi ud, og så angriber vi dem. Og så bekæmper vi dem så der. Og så siger vi så, okay, nu vil vi lave en fredsaftale. Og så siger de så, vi vil gerne tilbyde jer, at I får halvdelen af Slesvig. Så de siger faktisk, at de gerne vil have, at de tilbyder grænsen, at have grænsen der, hvor grænsen er lige nu, altså her i 2015. Men det siger vi så nej til, for vi vil have hele Slesvig til at blive en del af kongeriget Danmark. Så vi kæmper videre. Og det her slag, det ender simpelthen i 1850, og det ender helt lige. Så tingene forbliver faktisk bare, som det var i 1848. Men fordi at russerne presser slesvigerne ud af København, eller ud af Jylland, så får regeringen danskerne til at tro, at det var danskerne, som pressede slesvigerne ud. Så vi siger bare, yes, vi har vundet den her fantastiske krig. Og derfor så tror Danmark, vi er jo overvindelige, fordi vi har lige slået preusserne og tyskerne og hvad det nu er. Så det er altså det, der hedder Ånden for 48, fordi vi er uovervindelige, siger danskerne. Men så fordi, at efter det, så kører vi en alt for aggressiv udenrigspolitik, hvor vi siger, vi vil have, at Slesvig skal være en del af det danske kongerige, fordi vi har lige vundet den her krig. Og så i 1863, så laver vi så novemberforfatningen, der fortæller, at Slesvig er en del af kongeriget Danmark. Og det bliver de så mega sure over nede i Slesvig-Holsten og sådan. Så de går simpelthen til angreb på os i 1864, hvor vi så overhovedet ikke er klar, fordi fordi vi tror ikke, at der kommer krig så tidligt. Så vi er kun i gang med at forberede til den her krig. Men så angriber de så også, og så bliver vi fuldstændig taget på røven, og så bliver vi så presset tilbage fra Danmark. Vi rømmer simpelthen Dannevirke før, at de angriber os, og så trækker vi os tilbage til Dybbøl, og vi trækker os tilbage til Fredericia, og så bliver vi fuldstændig smadret på Dybbøl, men vi er faktisk klar på Fredericia, fordi der er vi stillet op i en god kampposition, og det er også svært for dem at indtage Fredericia, fordi vi har lavet den her formation, som vi har lavet. Så vi tror faktisk, yes, vi kan fandme godt vinde denne krig. Men fordi at de er bange for, at der sker det samme med Fredericia, som der skete nede ved Dannevirke, at vi bare kommer til at vi bare flygter før krigen overhovedet starter, så vælger de at trække os tilbage før det starter. Så vi trækker os tilbage til Fyn. Men der har vi overhovedet ikke nogen fæstning. Så det er der, hvor vi taber krigen, fordi at preusserne har mange flere tropper og meget bedre udstyr end os danskere, fordi vi var slet ikke klar på den her krig. Og dermed så taber vi den her krig, og det gør så, at vi taber Slesvig, så grænsen går helt op til Kolding. Og man kunne sige, at Bismarck, han kunne egentlig godt have valgt at overtage hele Danmark, men det vil han ikke gøre, fordi at han er bange for, at han vil provokere russerne for meget, fordi at vi er i alliance med russerne. Han siger bare, det skal bare forblive sådan her, fordi at Christian 9. han prøver faktisk også at få at begå landsforræderi ved at sige, at yes, vi vil gerne blive en del af Tyskland, hvor vi skal beholde vores monarki. Så vi skal blive en del af det tyske forbund, men vi skal beholde det monarki, vi har her i Danmark. Det siger han så nej til. Og dermed så er vi en stat, som overhovedet ikke har nogen indflydelse udenrigspolitisk.
Fordi vi simpelthen er blevet fuldstændig tævet i stykker. Yes, så har vi sådan noget med malerier, og vi starter med dette sort-hvid maleri. Og det er egentlig på, og det er fra 1864, hvor vi trækker os tilbage fra Dannevirke til Fredericia. Og det der egentlig viser, det er, at det ikke er soldaternes skyld, de faktisk kæmpede. Og I kan se soldaterne, de sidder simpelthen her og kæmper for at få den her kanon videre. Og du kan se hesten her bagved, som sådan er lige ved at dø, fordi den kæmper så hårdt. Så det viser faktisk, at den her krig, den blev ikke tabt af soldaterne, fordi vi har stærke soldater, men den blev tabt af politikerne, fordi vi lavede altid de forkerte træk. Så det er det, som det her maleri viser. Og så næste maleri, det her, det viser 8. i 48. Det er lige da vi har vundet det her slag fra Fredericia i 1849, hvor vi går igennem København. Og så der bliver soldaterne hyldet. Jo! Hvordan kan det være, at I også laver billedanalyse af det billede, når vi også lige har lavet det billede? Det bliver vi altså meget klogere. Ja, folkens. I må ikke klippe noget ud. Okay, så det her det er fra København, hvor soldaterne bliver hyldet. Og så hvor soldaterne bliver hyldet, og hvor vi kan se, at ham drengen med trompeten her, ham der går forrest, han bliver kysset, og på plakaten står der tak for alle der faldt, og til alle dem der kom tilbage, eller der blev tilbage, altså alle dem der overlevede denne krig, det kan I se her. Og det her, det viser bare ånden for 48, hvor at vi faktisk ikke har vundet det her slag endnu, men hvor vi tror vi har vundet, fordi det får regeringen os til at tro. Så det er en måde at manipulere befolkningen til at tro vi er overvindelige. Yes. Ja.